26 2023 0607 Neo 2013 I Kuantaosen Yuan Villahi Holy Temple en brief. I Kuantaosen Yuan Villahi Hellige Tempelkort. Det kort er introducerer i Kuantaosen Yuan Villahi Hellige Tempel. Udseendet af bygningen. Tsechen Pavillon og Maitreya Garden. Templedor 5 Sage Temple. I nærheden af Dasha Tset Village Jinan Temple. National Tainan University of the Arts. Vushantori Savoir Senere Distrikt. Her er en platform, hængebro. Etage 1 2 3 4 5 og kælder og køkken, spisestue. Fiuse, templet er ved at bygge. Indvig 5 store bodhisattvær. Afsluttet og taget i brug i 2009 efter Kristus. At udvikle grænsesandhedssag, udenlandske templer. Fotos af kampagner af Tao-samfund. At besøge og linke venskabsfest. Aktiviteter. Vigtig hjemmeside. At se fremad. Tao-samfundet i korte træk. Villagens landskab ligner eventyrlandet med det verdensberømte produkt. Produktet hedder Polomi. Karakteristisk, refleksion. I Hellige Tempel er lovligt at ansøge om at bygge til gør. Bygningen meget storslået. Bygningens udseende er kinesisk traditionel paladstype. Den blev designet af Tao-medlemmer, var oprigtig, koncentrisk til at etablere. Tsechen Pavillonen, Maitreya Haven. Blev bygget ved donation af filippinske Tao-medlemmers. Dør til stor sandhed, Tao, og Tao-samfundet for at vælge salvie. Kendetegnende for tempeldør og poesi i par. Forventninger, hellig region og sted for den vise person. 3,600 vismænd, 48,000 vise personer er her. 5 store bodhisattvær indviet af Fiusage Temple. Er navngivet stor kærlighed, stor sympatisk hjerte, stor visdom, kreat behavi og bodhisattvær. I nærheden af Dasha Tset Village Jinan Temple. National Tainan University of the Arts. Vushantori Savoir Senere Distrikt. Her er en platform, hængebro. Skaberen af Hellige Temple er senior ældste Tien, opkaldt Justice Guardingrea de Mortal efter døden. Hans hjemby er Guantian Township Tset Village. Den store træskærer Buddha ved det generelle palads på en sal. Er udskæret af overnaturligt træ, som var tusinder af år gammelt. Maitreya Buddha, Jigong Buddha, Buan Shor er Yin Bodhisattva. Huset for den historiske gerning af Gran Senior eller. Og billeder af grundlæggeren, Patriark Maitreya, Patriark Shang, Matriark Sun. Billeder af 3 kloge personer af Xinyu ved navn Gran Senior ældste Shang, Xiu, Sheng. Og Gran Senior ældste Han og Senior ældste Tien. Billeder af kampagner af indenlandske og udenlandske hellige tempel, Tao-samfundet. Sage foredrag, relikvie. Der er klasseværelser med læsesutra på første sal. Klasseværelset i traditionel musikklasse. Scenen Inchurus gruppe klasseværelse. Klasseværelset i sin klasse er college sektion kurser af 4 år i system. At gennemføre Tao de Sutra klasse. Foredraget om at dyrke for lærere i børnelæsning sutra. Klassen er engelsk studie af sandheden af college sektion. 60 billeder af Tao-slægt oplysende mestre af 64 generationer. Kontor og venskabssal. Forsamling af mange personer, kærlighed og ønsker. Ydersiden af første sal indeholder poesi i parkultur af Tao-samfund. Udskæringen med 9 drager ledsagende medfødt mor, den almægtige Gud. Og udskæringer af overnaturlig skildpadde og dragehest. Og billeder med sandhedsord og rådgivende ord mennesker til at gøre gode gerninger. Etage 2 3 4 5 sovesal, fløjværelserne på den østlige og vestlige side. 8 enheder med loyalitet, sønlig fromhed, velvilje, venlighed, tillidsfuldhed, retskaffenhed, harmoni, lighed. Hver Tao-sendende mester har et hvilerum. Kataloget over kampagnerækkefølgen af klasser på det lokale Tao-seminar. Henvis til Aixiang-enhedsklassen. Aliutsu, Tanjiang,
Klasse af kulturel etikette. Klasse af Shangqing, voksen, læsesutra. Klasse for børn, der læser sutra. Klasse af oplysende visdom. Klasse med syntese for at hjælpe. Klasse med fuldendt karakter for vegetarisk talent. Klasse af taletræning. Klasse af vegetarisk måltid madlavning. Gruppe af Aixiang vegetarisk materiale. Gruppe af genbrugsressourcer. For at diskutere Tao-affærer. Kadre-undersøgelse. At udvikle Tao-samfundet i verden. Sydøstasien og Indien i Sydasien. Kærlighedskampagnen. At bringe folk til at modtage Tao. At besøge nogle familier for at hjælpe dem. Give akut behov og hjælpe fattige personer. Den halve del af bagsiden på anden sal er et bibliotek. På etage 3-4 er et medfødt stort helligt palads. Der er 20 store ord i midten af nichen til statue. For at repræsentere religiøse doktriner af 5 religioner, kristendom, taoisme, konfucianisme, buddhisme, islam. Og konfucianismen er den store. Og den himmelske mater, den almægtige Gud, er den ægte dominator. Et symbol på enhed af de 5 religioner. Der er søjler og poesi i par inde i templet. Og toppen af den store klokkeformede konstruktion, morgenklokke er et symbol for at vågne folk. At holde sutra-klasse, helgen buddha-klasse, klasse med himmel og menneske sammen. Klasse til vegetarisk talentuddannelse. Dharma Heritage Santa havde været afholdt her. Der er vismandsforedrag og tempelkulturgraveringer af grundlægger, Patriark Maitreya, Patriark Shang, Matriark Sun og Yuan Shang Daren på etage 3-4 korridor. Der er et amfiteater, moderne audiovisuelt briefingrum klasse sal 4. At afholde ungdoms mental vækstlejr. Uddannelsen af ekspertise inden for computer og information var blevet afholdt her. For at afholde Evergreen Class, kinesisk nytårsambition class, en offentlig repentance class. Joint Enlightening Visdom class. Der er klasseværelser i J. Opnå perfektion, klasse, Again Awakening klasse. Golden Clock klasse af college sektion kurser på 4 års system i kælderen. Der er moderne køkken og spisestue i kælderen. Supernaturalt rumbrøndisleon team. Til at holde lejre om sommeren, vinteren på universitetet eller gymnasiet eller træningsskolen. Guider træningslejre, kommunikationslys camp of college sektion. Store franchise-elever fejrer Shetsu Village gader. Og yder miljøbeskyttelse til Liudia. For at gennemføre sommerlejr for elementære og junior highskole. Og afholde balaftenfest i Postbakken. Vigtige aktiviteter var blevet afholdt af Holy Temple. Ceremonien for det generelle palads på første sal begyndte at bruge. Ceremonien for det medfødte hellige palads på tredje sal begyndte at bruge. Det hellige tempelindvielsesceremoni var blevet gennemført. Den 20. oktober 2002 er 91 år ROC. For at vise taksigelse for mors dag. Til føle sig taknemmelig og huske Patriark Shangs nåde og Matriark Suns dyder ved Mid-Autumn Festival. At respektere de ældre på Chongyeong Festival. At anerkende Tao-udøvere fra 3 generationer. Der bor under et tag, som er vegetariske Tao-medlemmer. At anerkende Tao-udøvere, som blev vegetariske Tao-medlemmer for 50 år siden. For at udføre en læsesutratestsamling af voksne store optimum. Små optimum og gåtur i Maitreya Garden. Deltog Tao-medlemmer i en stor læsesutratestsamling af 10.000 mennesker i verden, der blev gennemført af Ikuan Tao Association den 21. august 2005 er 94 år ROC. Mødet mellem medlemsrepræsentanter for Ikuan Tao Association blev afholdt i Holy Temple i april 15, 2006 er 95 år ROC. Tao-medlemmer deltager i et internationalt akademisk seminar om religionslitteratur og livet på University of Yuan i september 2006 er 95 år ROC. Jordguden fra Aya Force Academy i Gangsan-området søgte de 3 skatte af Ikuan Tao i Yuan Villa i Hellige Tempel den 6. februar
2009 er 98 år af OC. TAO-medlemmer deltog i en stor læsesudratestsamling af 10.000 mennesker i verden, der blev gennemført af ICUAN TAO-association i august 2009 er 98 år af OC. For at besøge og forbinde venskab. For at forbinde venskab med TAO Transmitting Masters i det sydlige område. Var store senior ældste Hong Yin-tien og Ben Kai-gao kommet her. TAO-medlemmer af Jethro Division Unit besøgte Shen, Yuan Villa i Hu Hellige Tempel. Forbinder venskab mellem alle TAO-medlemmer af ICUAN TAO den 24. november 2002 er 91 år af OC. Den fysiske, mentale og spirituelle religiøse rejse blev udført af TAO-medlemmer af ICUAN TAO Shanghua Kunti afdeling den 7. november 2004 er 93 år af OC. Kulturforedraget om fysisk, mental og åndelig sundhed blev udført af Tainan Kunti Office of ICUAN TAO. Venskabet mellem TAO-medlemmer af college-sektionen var forbundet af Yehu Unit og Xunyang Unit. TAO-medlemmer besøgte et stort TAO-samfund af ICUAN TAO ved et bjerg ved navn Shinoi Tiantai fra Liugy i Tonike og Shunkunti. TAO-medlemmer besøgte Baoguang Hellige Tempel i Nanhua by i Tainan Kunti. TAO-medlemmer af Baoguang Division besøgte Shenyuan Villa i Hu Hellige Tempel. TAO-medlemmer af Nanxing Unit of Sing Division besøgte Shenyuan Villa i Hu Hellige Tempel. TAO-medlemmer af Fusheng, Tainan by, enhed af Sing Division besøgte Shenyuan Villa i Hu Hellige Tempel. TAO-medlemmer af afdeling af Hualien Kunti of ICUAN TAO besøgte Shenyuan Villa i Hu Hellige Tempel. I juli 2007 er 96 år af OC. TAO-medlemmer af Yilan Taipei besøgte Shenyuan Villa i Hu Hellige Tempel. TAO-medlemmers bushold på nogle steder, der ofte besøges til Villa. TAO-medlemmer af Thailand besøgte Villa i oktober 2007 er 96 år af OC. Pensionister fra Tainan Kunti Police blev ledet af formanden til at besøge Villa i 2007 er 96 år af OC. TAO-medlemmer besøgte Guanghu i TAO Affairs Center og Buddha Hall of Fame Division i Nantou Kunti den 22. februar 2009 er 98 år af OC. At udvikle grænsesandhedssag aktivitet billeder af udenlandske templer, TAO-samfund. At udvikle et fremmed TAO-samfund, har overført ICUAN TAO til 9 lande. Der er Vietnam, Thailand, Singapore, Filippinerne, Malaysia i Sydøstasien og Indien i Sydasien, Hongkong, Australien osv. Mange lande har etableret ICUAN TAO Association. For eksempel Republikken Kina, USA, Canada, Indonesien, Thailand, Japan osv. Desuden at afholde ICUAN TAO hovedkvarteret. Vigtigt websted. At adlyde vismandsforedrag, være gammel i at dyrke TAO, og være videnskabelig i at udbrede TAO. For at hjælpe med at fremme sandheden, TAO er computerinformationsteknologi websted. At give læringsressourcer ud over tid og plads begrænset. For at bruge internetsøgningswebstedet og indtaste 000, så kan det findes. Thanksgiving til den afdøde ældre ældste Tien for hans store død. Da han var i live til at købe jorden og ikke nær i for folk at gå tur. At respektere ældre ældste show for hans design af kulturbilleder af TAO-samfundet. Og opførelsen af Fiusage-temple for TAO-medlemmer, der bliver venner med samfundet på dette gode sted. 90992 06 690008 19 Shitsu Village Guantian området Tainan by. Velkommen til det store Maidrea TAO samfund med deling af ressourcer. Tak fordi du så video. Første udgave, i september 2007 er 96 år af OC. Første udgave af taiwansk sprog, i august 2009 er 98 år af OC. Ret god ofte af Force Academy of Gangshan området søgte efter de 3 skatte i
Kuantaoichen Yuan Villa i Ho Hellige Tempel den 6. februar 2009 er 98 år af OC. IKT Creation i Taipei, Taiwan, 2011 er 100 år af OC. Første udgave af sammenligning af kinesisk-engelsk billedtekst, i august 2013 er 102 år af OC. Hellige Temple Orchestra Performance. Tak mesterlærer Chen Ting Xiu, Meng Xiao Wang dimitteret fra National Tainan University of the Arts for at have undervist mig. Søg venligst http://www.google.co med TW ved at indtaste TKTTV for at finde den. Til popularitet overalt ved at ville med denne fordel. Vi alle og levende væsener vil alle totalt være buddhaer. https://www.youtube.com/channel4kbhkdl91e0sad vi _a subscriber